Det er jo sådan, at traktorerne bliver jo meget med chauffør og det hele. Og det er Dingo. Dingo og Søren Larsen. 10-cylinder Hvordan holder den til det? Det lyder jo det som motorsav. 10-cylinder Mercedes diesel for fuld udblæst. De her brødrene Larsen over fra Roskilde Hedehusen området, de kan noget med en diesel. 85,49 til Dingo. Og på bane 2, der var det John Eds Extreme Edition. Der står 111,87. Normalt så er det jo en fuld pull-off. Måske har dommerne sagt, at de lader lige træklæggen stå. Og så for ikke at vi stod i dobbelt pull-off. At traktorerne bliver jo meget med chauffør og det hele. Og det er Dingo. Dingo og Søren Larsen. 10-cylinder Mercedes diesel. Hvordan holder den til det? Det lyder.